Jeg kunne ikke med. Jamen, mangler vi nogen? Det er lidt svært at danse overblik herfra. Ja, okay. Inden vi afslører, hvem årets vinder er, så som jeg nævnte tidligere, så næste års arrangement ikke nødvendigvis planlagt af vinder fra i år. Så alle vil have mulighed for at kunne deltage i den her planlægning af traktortræk. Det vil være sådan, at Børge han ligger stadigvæk mark til herude. Men, ja, tak for det, Børge. Men hvis der er nogen, synes, det kunne være interessant at deltage, så må de meget gerne melde sig, og det må de gerne gøre nu ved en håndsoprækning, så vil jeg gerne notere, hvis der er nogen, der har lyst til at være med. Jeg melder mig gerne, jeg kan ikke finde ud af at lave et 8-tal. Jeg skal melde mig! Jeg skal melde mig! Er det seriøst, så noterer dig. Det øver fra nu af. Vi kan hjælpe dig. Godt nok, du står for det hele. Der er 2. Jimmy. En svend og en hest. Er der flere, der ønsker at være med i planlægningen til næste års? Karoline og Line? Ja, vi vil gerne! Ja! Det er i orden, Kennedy og Jimmy. Har dem med. Ja! Vi må, ja! Ja! Du er selvskraven. Jeg har noteret. Ikke? Ja! Og vi skal gøre det sammen. Og hvis der er brug for hjælp, så skal jeg jo bare sige til, der har været rigtig mange til at hjælpe i år. Til! Ja, det er godt. Ja, vi hjælper gerne. Godt, så er det mere spændende. Det er faktisk sådan, at efter vi har regnet nøje efter, så er det dødt løb mellem kører nummer 2 og kører nummer 12. Så det skal vi have afgjort. De er simpelthen havnet samme point. Jeg skal tisse. Vi har taget et resultat fra træk, og vi har taget et resultat fra racer ude. Og de får altså enormt med samme resultat. Så det bliver afgjort med et nyt træk med golfer herude af 2 omgange, som vi har gjort. Og den der gør de bedste tider af årsrunden. Så det skal vi ud og afvikle, det gør vi med det samme. Ja, så løber vi! Og jeg var kørt 2 og 12, hvis nogen var 2. Hvem er topper? Nå ja, så fedt. Jeg tror, det er Lars. Jeg er B2, der er. Jeg er B2, der er. Så er vi ved at være klar med det sidste omløb. Tak. Der er mekaniker, for fanden. Jeg er bare slamsuger, man kan ikke smække noget rigtigt. Det her er. Jeg ved ikke, det plejer at være lidt start, at vi spiller for lige. Nej. Eller kondukkraft. Vi bruger faktisk ikke kondukkraft. Altså, jeg vil ikke.
fundet en vinder. Der har været lidt spørgsmål til, hvordan det kan være, at Rasmus ikke er med i den her finale, når han kommer først af målstreg. Og mig. Og dig. Det er sådan, at den måde, vi har valgt at dele point ud, det er ved trækket herovre, har vi taget alle tider og lagt sammen på de 2 træk. Den, der har kørt de hurtigste tid, han får 16 point. Den, der har kørt de andre hurtigst, får 15 point, og så videre dernede. Rasmus, han kørte ikke særlig godt, da han trak, så derfor har han ikke fået høje point på det felt. Men har høstet høje point på løbet over. Der har han fået 16, som var max på den del af aktivitet. Og så når andenpladsen på 12 og 10, 8, 6. Det er jo den måde, vi har regnet det ud. Men det endte så alligevel med, at 2 fik 24 point. Og nu har vi gjort et nyt træk. Og man må sige, at det er 0,15 sekunder, det adskiller. Det er meget, meget close. Men det er sådan, at kører nummer 12 har vundet. Jeg vil bare lige pointere, selvfølgelig tak for, at I gad at kigge over det hele. Jeg vil lige pointere, at 0,5 det er jo ikke en stor forskel, men hvad skal man sige? Nummer 2 er altid den første taber. Sådan er det. Hey! Jeg vil lige have noget, at sidste års vinder, han købte en kasse øl og delte ud af. Er der ikke noget tilbage i den? Nej. Er I rundt med den? Og så vil jeg hellere prøve igen. Jeg giver en kasse. Ja, bra! Nej, det var man ikke.